Ronaldo. Det er meget et spørgsmål om det der med at få det ud til folk, at de rent faktisk forstår, at man kan dyrke det her som sport. Diskussionen her vil helt klart være, at det ikke er et fritidsspil og ikke en idræt. Vi har set lidt på ud af Jørgen, og jeg sidder skidt på verden på, så vi har ikke nogen pointe overhovedet, fordi han tænker, at Den her klub, det er ligesom epicentret, eller hvad man skal sige, at det var det, der startede det hele. Og alle klubber rundt omkring ellers er kommet efter. Og er heller ikke lige så store og kan man sige lige så organiseret som her. Lige nu der er der et eller andet sted mellem 450 og 500 medlemmer. Altså en forudsætning for at få folk ned i klubberne er jo også, at de ved, at der overhovedet eksisterer klubber. Og der vil en generel anerkendelse af bordfodbold som sportsgren vil jo utvivlsomt hjælpe på det. Vi stiller, man kan sige, at vi har to typer af krav. Det ene er det, man kan kalde objektive krav, som går på, hvor store man skal være. Man skal mindst have 3.000 medlemmer, og de skal være fordelt på 15 foreninger rundt om i landet. Det Danske Idrætsforbunds definition, det er, at der skal være fysisk aktivitet, og at det i folkemunde skal gå som en sportsgren. Men jeg har været ude at spille i udlandet tilpas mange gange til at vide, at man kan komme steder hen, hvor der er ekstremt mange tilskuere, hvor det er anerkendt sport, hvor der er filmselskaber, der filmer, hvor man bliver interviewet, hvis man klarer det godt. De her ting. Så jeg har været steder, hvor det er en sport, og hvor det ikke kan diskuteres. De fleste af os forbinder bordfodbold med noget, man spiller for sjov i frokostpausen eller i en sen nattetime på en bar eller bodega. Men bordfodbold er faktisk også en seriøs sportsgren. Jamen, de danske spillere, specielt de sidste par år, har præsteret helt op i verdenseliten. Det blev vist til den her World Cup, hvor Danmark bliver nummer 3. Der er mange idrætsgrene, hvor det måske er noget nemmere at vinde de her medaljer end i mere udbredte idrætsgrene. Så der er trods alt nogle gange lidt forskel på værdien af medaljer. Vi vil gerne være en sport, og derfor har vi vil gerne anerkende som sport. Vi mener selv, at vi er som en sport, og derfor så går vi i sport, når vi er til turnering. Det har vi i vores regelsæt. Jeg synes også, det hører sig mest til. Altså, det klæder sporten. Så er der løbende dialog med forbund, som gerne vil ind, og herunder for eksempel bordfodbold, som er inde til møder med vi har et medlemsudvalg, der tager sig af de her sager, og hvor de har en snak for dels at høre, hvad kræves det egentlig, og så videre. Og dem har vi i øjeblikket, gennem de sidste par år, har vi haft dialog med 5-6 stykker, men som ikke er kommet ind, fordi de i alle tilfælde ikke er store nok til at komme ind. Og der må en række af dem må vente på, om de bliver større. Men det er en generel tendens, at det er svært at få en eller anden form for kontinuitet i antallet af spillere i Danmark, men efter at vi har indgået et samarbejde med Carlsberg, der er der kommet en større tilgang og en større generel interesse for bordfodbold som sport. Så jeg er ingen tvivl om, at potentialet er der. Og man ser også, at vi har fået Carlsberg som samarbejdspartner, og det har virkelig løftet i efteråret. Og gjort, at vi til det danske mesterskab sidste år havde meget professionelle rammer, og det var større slået op nogensinde, meget reklame og flere deltagere, og der var det ligesom, det var det sådan første skridt hen mod rigtig sport, hvor man virkelig følte, det skulle prøve det her, altså. Hvis huslejen blev tilsvarende, hvad vores naboer betaler, så ville det nok betyde, at vi bliver nødt til at lukke ned. Det er ret givet. Det nytter heller ikke noget, at man så bare siger, at enhver ny ting får støtte med det samme. Fordi det er der simpelthen ikke økonomi til.
Og jeg synes måske også, der er en meget god filosofi i, at man først lige skal arbejde lidt for at bevise sin bæredygtighed og levedygtighed. Og i den forbindelse vil jeg så sige, at penge er ikke alt. Hvis Hovedstadens Bordfodboldforening her i København ikke var i stand til at betale husleje og skulle ud og finde nye lokaler, så ville det være rigtig, rigtig skidt for dansk bordfodbold. Svend, må vi se et verdens PT bedste skud? Det specielle ved det skud er ikke så meget, at